Hvad er det for noget kyllingekørsel, du begyndte at praktisere? Nej, ikke kyllingekørsel. Kalkunkørsel. Ja, okay. Det er stort, og det er fjerkræ. Og det larmer meget. Nå, du skal ikke køre med længere tog. Ja, nu er jeg. Der filmer jeg derhjemme. Hvis jeg har strøm nok til det lange tog. Jeg skal ikke ind i det mere. Nej, det skal jo. Nej, det er fint. Det er fint. Ja, det er meget fint.
Yeah,